Det er efterhånden noget tid siden, at jeg sidst byggede mit helt eget draft her på kanalen. Nu har jeg tidligere fået lidt hjælp af mine brødre, men jeg tænkte, prøv her. Nu synes jeg simpelthen, at jeg vil sætte mig ned, lave mit helt eget draft fra starten af, og faktisk bare se, hvor godt det kan gå. Og det er jo sådan, at jeg normalt ikke er den skarpeste til foot draft. Så jeg tænkte ligesom, hvordan kan jeg få den der foot draft energy ind i mig? Hvordan kan jeg få god powers, når det kommer til foot draft? For at få mit svar på det spørgsmål, er jeg selvfølgelig nødt til at henvende mig til the foot draft god himself, OPNG! For jer, der ikke ved, at det kamera, jeg sidder og optager med lige nu, det er det kamera, som OPNG tidligere selv har haft. Det vil sige, jeg har ikke engang tal på, hvor mange drafts, der er blevet optaget med det kamera, men det er rigtig mange. Og jeg tænkte, nu hvor jeg er i besiddelse af det kamera, så må der jo følge igen nogle powers med. Der må være et eller andet energy, jeg ligesom kan trække ud fra det. Og det er det, vi skal prøve at forsøge at gøre i dag. Så derfor, mine damer og herrer, som I kan se, så er vi inde på et draft her. Vi skal bare ind, få det købt med sammen og se, hvor godt det kan blive. Det vil sige, der er ikke nogen challenge i dag. Der er ikke noget, et eller andet lille stik, vi skal prøve at opfylde. Det er simpelthen bare bygge et fucking draft. Se, hvor godt vi klarer det. Fordi jeg har på fornemmelsen, at det der kamera der, det har et eller andet. Det har en eller anden skjult power i sig. Og det skal vi forsøge ligesom at udforske i dag. Så ja, udover det, lad os bare få lavet vores hold. Lad os, hvad går vi egentlig med her? Jeg tror, vi tager en 4-3-2-1. Jeg synes egentlig, det er en okay formation at gå med. Og den allerførste spiller, vi kan få ind på holdet. Oh my days, den der Neymar Junior. Ja tak, siger jeg i hvert fald bare lige til den. Jamen altså, så er ligesom stilen ligesom også lagt nu ud, vi skal gå efter. Og så kræver det, at vi får noget lidt bedre end det der, men okay. Altså, jeg ved ikke, om det er waste at tage Ronaldo nu. Men vi... Vi gør det alligevel. Vi tager den der 94 Cristiano, fordi jeg tænker egentlig godt, at vi kan få noget bedre angriber anyways. Måske et icon eller sådan noget der. Det her, det var i hvert fald trash. Gå ud for, vi går med Cornet for at se, at vi kan få noget kemi, hvis vi kører fransk liga nu, vi har Neymar og så videre. Men okay, videre til midtbanen. Okay, nu snakker vi. Den der Wijnaldum, rimelig oplagt at tage. Den går vi med lige første omgang i hvert fald. Sådan han ikke er i PSG på det kort der. Okay, til gengæld sådan i Liverpool, hvor vi kan linke ham op med Thiago. Det er faktisk ikke dumt. Jeg synes, Verratti er bare dumt at tage her, fordi vi ved, at vi kan få en bedre version af ham. Så jeg tror, vi går med Thiago her. Se om vi kan køre måske noget Premier League hernede nu. Vi har en rimelig stabil midtbane til det. Oh, hej min kat i baggrunden. Og så får vi også lige... Oh my god, hvad gør vi egentlig her? Den er jo faktisk svær. For der er jo faktisk Acuña. 98 rated Acuña. Men han linker bare ikke rigtig op. Man kan sige, Camavinga får jo linket med Neymar og med Cornet. Altså, Fiona, hvad... Det er sjovt, jeg sværger, hun har ikke gjort det der en eneste gang, mens den der har stået her, og vi fik masser sat op i forgårs. Sekundet, jeg optager min første video, så støtter hun så op på den. Altså, hun er bare en fanhånd, og hende der, det er utroligt. Nå, hun ligger bare der. Anyways, den her, fuck, hvad gør man her? Jeg tror, jeg vælger at gå med Camavinga, for han er sådan lidt midt imellem i det hele. Hvis vi lige gør sådan her en gang. Så er den der, okay. Vi kører med det. Vi håber, det fungerer. Igen, den er godt nok også svær, den her lige pludselig, for det er så mange forskellige ligaer, jeg har fået ind. Bernat, jamen, den er rimelig oplagt for at få det franske liga-link, men... det startede så godt ud. Oh my god. Vi har Jules Koundé. I Diop kunne også godt. Og der er faktisk det samme her. Han er selvfølgelig fra den franske liga. Vi kunne tage ham bare for at være sikret kemien, så det tror jeg faktisk er det, vi gør. Okay, come on. Nederland Premier League. Okay, hvad er det her? Igen, vi kører den franske liga. Højre bak. Come on, man. EA, please. Ikke skuffe os her. Ja, okay. Der er ham her, Klaus. Der er også Trent, men det er jo bare lidt waste at gå med. Vi går med ham her, Klaus her. Det er et fantastisk navn. Målmanden, kom så. Let's go. Og vi får, ja, ved du hvad? Vi får Kieran Navas. Han linker op med spillerne. Det er fint. Prøv lige at se et angreb, og så en midtbane for den sags skyld, og så se lige forsvaret. Altså, what the fuck? Okay, lad os prøve at bygge bænken. Vi starter med reserverne herude. Allerførste spiller. Det er her, vi skal til at redde det hele. Okay. Oh my god, den Pancho er altså ikke dum. Der er også en Sadio Mané, vi kunne smide ham op på højre kanten. Der kan vi alligevel det. Jeg tror, vi går med Ben Chilwell på den her. Håber måske, vi kan køre noget Premier League, hvis vi får endnu en midtbanespiller. For Harry Kane igen. Hvis vi kører Premier League.
Vi tager det. Det er ikke det bedste, det her. Det er alt for rodet indtil videre. Di Maria til gengæld. Okay. Den er oplagt. Den er alt for oplagt, til vi ikke går med den, tænker jeg. Vi kan starte med at smide ham derop i hvert fald. Og hvad hvis vi lige gør sådan her med Harry Kane? Det hjælper så ikke. Okay, fair. To spillere nu ud på reservebænken. Den første, som vi kører med, bliver ikke noget særligt godt. Der er en Rebic, vi kan tage ham for ratingen. Og så har vi den sidste på reservebænken. Hvem bliver det? Det bliver en... Ikke noget særligt godt i hvert fald. Det vil være sådan at sige. Der er selvfølgelig Bernardo Silva, hvis vi kan få noget Premier League kemi. Det er lige før vi gør det. Oh my god, jeg kunne faktisk også godt have taget Rafael Varane, fordi han er franskmand. Det skulle jeg måske have gjort. Fuck. Nå, okay. Vi kører sådan her. Det giver så ikke mere kemi anyway, så det var jo faktisk bare spild. Goddammit, hvad hvis vi gør sådan her? Okay. Det er ikke helt dumt. Det er ikke helt dumt alligevel. Vi redder den. Det er fint. Hvem har vi her? Okay. Oh my. Vi har fået Sterling sådan 5 gange i streg nu, for jeg eller sådan der. Er det ikke bare Aouar, vi tager? Det tror jeg, det bliver. Det her valg. Ja. Det er også bare trash. Vi tager Ben Yedder. Måske vi kan føre noget kemi frem med ham. Og her får vi... igen... Pogba. Måske Pogba faktisk ikke er sådan helt dumt. Og så alligevel... god. Ja, det sejler fuldstændig det her. Jeg tror, vi tager Kevin De Bruyne for ratingens skyld. Meget få spillere igen til at redde det her draft. Og så kræver det, at vi får noget, der er lidt bedre end det her. Ud fra, vi bare går med Paco Gomez. 3 spillere tilbage. Og... den der Theo Hernandez. Igen, vi har faktisk fået rigtig mange decent, sådan, Milan-spillere undervejs. Men det er ikke rigtig det, vi leder efter her. Det vil jeg sådan sige i hvert fald. Så, men vi går med om på grund af rating, fordi jeg har jo trods alt allerede Chilwell været nede til venstrebakken, hvis det er, man skulle gøre noget der. 2 spillere tilbage. Endnu en forsvarsspiller. Og igen. Bare ikke godt nok. Det er legit bare ikke godt nok. Vi har en målmand tilbage. Det kan være, vi kan få et eller andet der kunne gøre det lidt bedre. Vi kunne også lade... Prøv at se igen. Donnarumma, så får vi også bare 91 Donnarumma. Så altså, vi har fået mange gode Serie A-spillere også lige pludselig, men... overordnet set, problemet med det her draft, det er simpelthen, at det er for mange forskellige ligaer til, at det overhovedet kan give nogen som helst mening. Overhovedet, jeg valgte lige hurtigt en træner. Det bedste, vi kan gøre, det ligner, at det er 91, fordi jeg har sådan set fuld kemi her. Det er sådan set bare rating, der ikke er den bedste. Det jeg egentlig bare har gjort, det er bare lige at smide alle mine franske ligaspillere herop. Jeg har nærmest fuld fransk ligahold. Det er faktisk bare lige Thiago, der er sådan lidt out of place. Og så er mit problem selvfølgelig også, at mine 2 forsvarsspillere er ham her Palois, eller hvad fanden han hedder. Og så har du ham her Thomas, som tilsammen, oh my god, de har tilsammen 80 pace. Det er katastrofalt. Så det er sådan, at jeg har prøvet igen at sætte de højfrede spillere hernede og sådan noget der. Og ja... igen, draftet er ikke helt elendigt, men det er bare de to centerbacks der, og så vil vi få en lidt bedre angriber ind. Igen, der var jo Cristiano Ronaldo, men ja, jeg føler som sagt, mit problem var bare, at det var for mange forskellige ligaer, vi fik ind til, at det overhovedet kunne give nogen som helst mening. Så ja, jeg tænker trods alt, det er rimelig oplagt, når vi kommer ind i kampen, at vi lige laver et par udskiftninger, sådan noget som for eksempel Chilwell og Theo Hernandez smider vi sgu nok bare ind. Jeg har legit ikke andre centerbacks end de to der. Det er også bare vildt i sig selv, og så må det være Cristiano Ronaldo op foran, og så må vi sgu egentlig bare håbe på, at det er det, der fungerer. Så ja, ud så meget andet, så tænker jeg egentlig bare, at vi skal ind og få spillet en kamp. Og som I kan se, så har vi vores modstander her, og wow, han har ikke været heldig med sit draft. Altså manden har Kepa på mål. Det er i sig selv. Det er faktisk, jeg tror, det er at se et hold i draft med så få special cards. Hvad havde han, sådan 2-3 special cards eller sådan noget der? What? Wow, okay. Og så kører vi her. Ja tak, Di Maria. Allerede en hurtig chance i kampen. Ind til venstre. Ja, jeg vil prøve at cut ind til venstrebenet. I stedet for så laver Aubameyang bare... han flækker ham bare. Neymar med straffesparket her. Åh nej, han har det der mærkelige run-up. Goddammit. Det tager, prøv at se, hvor lang tid det tager. Jeg kunne nå at gå ned og lave altså en kop te eller sådan noget imens. Og så brænder manden også. Åh, hvor er det dårligt. Oj, Neymar, han er helt fri modsat, og så spiller den ikke til ham, når det er ham, jeg peger på. Are you kidding me? Han får muligheden igen her til gengæld, Neymar. Let's go. Der er vel kun én vej. Lad os prøve den lange. Det var den lange, men den endte med at være lige på. Hold da op. Hvordan har jeg konstant sådan så meget plads ned i hans forsvar? Det var faktisk lidt vildt. Okay, Ronaldo her og lægger den ind.
til Neymar Jr., som gør det til 1-0. Let's go. Jeg ved godt, det er lidt klamt. Jeg ved godt, det er lidt klamt sweatmål, men jeg synes simpelthen, at gameplayet går så langsomt her, at jeg vil ikke ture og trykke afslut med Ronaldo, fordi den vil sikkert havne et roset eller sådan noget. Så vi tager den sikre. Sindssygt. Og så kommer den her. Ja tak, Neymar Jr. Målmanden er ude. En lille chipper. Og Neymar gør det til 2-0. Han har virkelig redeemet sig selv efter en brændt straffespark. Let's go! Jeg elsker, at han bare sådan faktisk har beholdt Aubameyang nede i det forsvar der. Altså, hvad sker der? Og så står den 3-0 her. Let's go. Seriøst. Marmane, han startede med Aubameyang på centerbakken. Jeg troede, det var, fordi han ville skifte ham ud. Det har han ikke gjort. Han har beholdt Auba nede som centerbakken. Altså, så ved jeg ikke, hvad han forventer, der sker. Men vi tager endnu et sweatmål. Det er banat. Indlægget ligger den kort til Thiago, der laver saksesparket. Det havde været frækt. Oh my god, jeg er en spasser. Jeg ved ikke, hvad jeg laver. Jeg fucker lidt rundt der. Jeg ved ikke helt, hvad min plan var, men ja, det var i hvert fald ikke kønt. Sådan er meget. Indtil CR7. Der er en vej i Ronaldo, og den skal selvfølgelig bare i kassen, og det bliver den også 4 til os. Let's go! Det er godt. Den lå godt, men kunne vi godt have gjort noget mere med den der? Okay, nej, åbenbart ikke. Oj, og så har vi kørt her, Cristiano Ronaldo. Motorvej. Oh my god, en svinestreg. Hvis der ikke er rødt kort der, så ved jeg ikke hvad. Okay, tak. Ud med ham der, man gider ikke se på mere af det der. Ui, jeg kan mærke, den sidder godt, den der Neymar. Lå til bolden her. Og den er tæt på at gå i den. Ej, jeg har endda læst den der, og så kommer han alligevel igennem. Sindssygt taklet til gengæld. Oj, så har vi altså meget plads her. Vi har meget plads i forvejen. Og nu har han simpelthen også en mand i undertal. Ja, der er kun en vej, og den er der. Let's go! 3-målsføring. Igen. Vi har fucket op 3 gange, eller 2 gange nu. Lad os se, om vi rent faktisk kan holde den her gang. Det kunne være lækkert. 12 seconds later. Det kunne vi så ikke. Det er sjovt. Hver gang, at jeg har en 3-målsføring, så er det som om, at mit hold glemmer, hvordan man spiller fodbold. Nu spiller vi sikkert fint igen. Altså, hvad sker der lige? Så er det CR7. Og han gør det. Igen til 6-3. Lad os se, hvor lang tid det går, før jeg lukker et mål ind igen her. Nå, okay. Min modstander racequittede så. Han valgte at gøre det nu. My guy, jeg har fået foran 3-0, 4-1, 5-2. Og nu 6, og så vælger han først. Hvorfor? Nå. Oh well, vi vinder 6-3 her. Igen, det var sygt, at jeg lukkede 3 mål ind, han havde 4 afslutninger. Og jeg havde 15, ja. Anyways, boys and girls, som I kan se, det var altså holdet, vi har lige her. Det blev okay, men alligevel også en lille smule skuffende at the end of the day. Jeg tænkte, Opinions kamera, det må kunne et eller andet mere end det. Nej, alligevel ikke. Man skal have manden ham selv fysisk til stede. Jeg ville sige, at det kunne blive en anden video, men jeg tror, jeg ved ikke, om vi kommer til at se Opinji igen, fordi han gider ikke snakke med os mere. Det er selvfølgelig bare en joke. Slap af, bare rolig. Han hader os ikke eller noget. Jeg går ud fra han ikke. Hader os i hvert fald, men ja, og min mand er flyttet til Esbjerg, så det er også fair play, det er i orden, ikke noget problem i det. Han har selvfølgelig sit eget liv at se til. Men derudover det, så var det altså det for den her video her. Som I ved, jeg spiller altid kun en enkelt kamp per draft. Jeg kunne måske godt have spillet helt den her færdig, men jeg har det bare sådan, at jeg synes, altså det er sjovt at bygge drafts. Jeg synes ikke, det er sjovt at spille drafts. Jeg ved ikke, det var mig. Også fordi gameplayet, så i lige den her kamp her, også bare var virkelig, virkelig at ringe, virkelig, virkelig langsomt. Jeg vil gerne også sætte mig selv igennem mere af det, så vi nøjes altså med en enkelt kamp. Håber det er okay, og selvfølgelig så håber jeg også, at I har nyt videoen trods alt. Så ja, udover det, er der så faktisk ikke andet at sige, end selvfølgelig som altid, tusind mange tak, fordi alle som er alle sammen. Hvis I er nyt videoen, så glem selvfølgelig ikke lige at gå ned og smid et like på den. Subscribe til at se mere. Og vi ses.